Demokratiet blev indstiftet i Danmark i en proces. Det var ikke bare i 1849, hvor vi fik vores grundlov. Det var faktisk allerede i 1837, hvor købstæderne fik de første demokratiske rettigheder. Og i 1841, hvor landkommunerne blev etableret, eller de såkaldte sogneforstanderskaber, som senere blev til landkommunerne, som faktisk eksisterede indtil 1970, da vi fik de første store kommuner. Og landkommunerne, det var sognekommuner. Ofte ét sogn, men også ofte to sogne slået sammen. Og alt i alt var der vel et par tusind landkommuner i Danmark. Og i hvert fald var der 141 på Fyn, ud af de 200 sogne, der var. Og så nogle blev slået sammen, og nogle blev delt indimellem. Og i 1970 blev det så lavet op til 32 kommuner. Vi har beviset på dette nærdemokrati, man havde på det første demokrati i Danmark, i form af en stemmeurne her fra Tommerup Kommune. Det var jo næsten et helligt objekt. Det var her, man uden at nogen kunne se, hvad man egentlig stod for, gik hen og stoppede sin skrevne stemmeseddel ned i urnen. Og som man kan se her på den, så er der spor af lak. Den blev forseglet med en lak stempel, inden den blev fjernet, så man kunne se, at den ikke havde været brudt op forud for tællingen, som fulgte efter afstemningen.